Telefonjokeren. Har du pis på mig, eller hvad? Telefonjokeren. Bob Hausen, Hassan. Det er Thomas Berg Larsen fra firmaet Berg Larsen og Søn. Ja, goddag. Er det Hassan? Det er Hassan, ja. Grunden til, at jeg ringer til dig, det er fordi, vi har fået al slamkørsel og tømning af septitanke i Svendborg Kommune. Og vi tømmer i sommerhusområdet, også omkring Ristinge Strand, og det er derfor, jeg ringer til dig. Okay. Du har jo sommerhus dernede i området. Ja, vi har et sommerhus. Vi har der problemer, eller? Ja, altså vi har været nede hos jer for en måned siden og tømme septitanke, og der havde vores mand nogle problemer. Nej, jeg har ikke været nede ved dig. Jeg kører... Nej, men det er vores mand, der har været nede hos jer. Okay. Han har været nede og tømme septitank nede i jeres sommerhus. Det har ingen problem. Den kører hele sommer. Ja, men, jeg har ikke bestilt nogen ting. Nej, men det betaler du over din skattebillet til kommunen. Og Okay, men den er fint. jeg vil gerne tale med dig omkring en skade, vi kommer til at lave på dit sommerhus. Du kan ikke komme ind i min sommerhus. Nej, det kan jeg ikke, men jeg kan komme ind i din septitank. Og så har vores mand kommet til at sætte maskinen på aflæsning. Og det, der så er sket, det er, at de 30 tons lort og pis, han har haft i maskinen, de er blevet blæst ind i dit sommerhus. Nu ved jeg ikke, hvor stor skaden den er blevet, men ham vi har haft ude, han har sagt, at der kom fragmenter op på ruden, da det er sket. Siger du til mig, at den maskine har blæst ting ind i sommerhus, som vi har købt? Ja. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Jo, der kommer kun vand ud den vej i min tør. Okay. Det der sker, det er, at han skal... Du siger til mig, at der kommer luft ind i sommerhuspulser. Ja, altså tag det roligt, fordi vi skal nok løse problemet her. Ja, det kan ikke passe. Vi har købt sommerhus. Og så skal du ikke komme og ødelægge det hele. Altså, det er jo ikke godt. Ej, nu bliver jeg en hand... Hvad fanden, mand? Ja, altså det der er sket, det er der kommer... Det koster sgu da mange penge at have sådan en bæk, så du kommer og generer mig med det. Vi kommer ind på grunden, og det er en del af det, vi skal... Jeg skal ikke komme med ind i min sommerhus. Det er en del af... Hvad fanden, mand, jeg har været... Nej. Hassan, tag det stille og roligt. Nej, det kan jeg ikke. Du kommer skide bange. Hassan, prøv at høre. Ja, nu giver du mig telefonnummer til dig, og jeg skal ringe til politi. Nej. Nu? Hvad? Ja, hvordan kan du få de ting ud? Det er jo alt muligt. Det kan ikke bare... Det må jo ligne akvarium eller sådan nogle ting. De kloakker, Hassan, som har været på grunden, de har jo faktisk ikke været godkendt af kommunen. Det er nogen, du selv har lavet på et tidspunkt. Nej, det har jeg. Kubehus er ingen problemer. Der kører... Vi bader sommeren. Ja, men du har lavet et ekstra toilet på grunden, og så har du selv lavet de kloakker. Nej, Hamid, han hjælper mig. Ingen problem. Han har arbejdet i mange butikker. Jamen, det er rigtigt. Du skal ikke prøve at give skyld for mig nu. Nej, det kommer jeg heller ikke til, men de kloakker, der skal altså være en lås ind til huset. Ja, men det har fætter Hamid. Han laver ikke et problem, og vi står... Ja. Du laver det hele net, og er god nok. Hassan? Nej, det er lige mig. Du skal lave det nu. Hassan? Ja. Det er ikke sjovt længere! Hassan, du lytter til de der telefonjokes i radioen, ikke? Og du kan godt lide dem, ikke? Jo, jeg hører på, når jeg kører i bilen. Men Hassan, du er udsat for en telefonjokes lige nu. Nej, for fanden, jeg bliver glad. Du kommer og siger til mig med klokken, jeg bliver helt bange, mand. Ja, det kan jeg godt forstå. Har du hørt det? Hamid, han siger det der, det var du fikse, mand. Hamid, jeg tror, Hamid, han ved alt om det her. Han sidder her ved siden af mig, han var helt bange, han kunne høre, hvad som skete. Ja, men du kan jo prikke... Du kan prikke Hamid på skulderen, for det er ham, der har anmeldt dig til telefonjokeren. Nej, Hamid! Det skal jeg. Okay, den er god. Thomas, jeg skal lige tale alvorligt med Hamid. Lort, det vækser og pulser ind i sommerhuset. Vi har lavet den kloak, det er rigtigt. Nu kan du høre dig selv i radioen lige om lidt, jo. Nej! Okay, det er jeg mig glæder. Skala Dream Team.